Hej, hvad så? Hvad så på YouTube? Ja. Og vi skal teste noget. Mentos og cola. Okay, har du lov klar? Ja. Ja. Okay, klar. 3, 2, 1. Vi ligger hernede. Mentos. Det var sådan lidt. Nej, men Frederik. Det gik hurtigt, hva'? Ja, gør det. Hej. Nu vil jeg prøve at tage en Mentos i munden, og så tage en lille slurk af den her sodavand. Vi håber, han ikke dør. Sker der noget? Ikke mere. Jeg får det der i næsen. Men Mentos smager dejligt. Jeg lige mig på. Hvad er det, der sker? Og så er han. Hvis der lige kom en underlig lyd der, så var det hans skrig. Hvordan kan du holde det ud? Okay, hvad var det? Vi er tilbage om lidt. Prøv at sætte den. Bare fint. Åbner du den lidt snart? Jeg kan godt med den. Prøv lige den her. Ja. Se på. Nærmer sig. Yeah! Just got it.